Altså rolige hænder, rolige hænder, ned med hænderne, ja. Det er godt. Åh, oh, du er tør med det. Nej, det behøver altså ikke. Godt. Nu går vi to rundt på skolen. Jo, det kan vi jo lige så godt. Ja. Det er det. Det er helt sikkert. Ja. Kan jeg lige ind i vinduet engang? Selvfølgelig er det koldt op fingrene. Det er også vinter, jo. Så er det. Ikke så meget? Det er hyggeligt. Ja, det er. Hvad er det her? Woohoo! MB 3000 her på højre. Hvor er du her? Her. Jo. Så kan du løbe frem og tilbage her, eller? Så tre heste på række. Men Maluska forrest, Rosetta Hanne og Natasha bagerst. Så skal vi ned. Strandløb. Der var to heste, der gør nå.
der er mere puff. Nu løber de andre fra en. Kom så. Det går godt, hva'? Skal jeg hjælpe? Hey, hvorfor går du ikke bare videre den vej, altså rundt der? Kom så. Hun gider ikke. Du skal give hende fri, tror jeg. Kom så. Nej, ikke ned der, ikke ned der. Jo, bare læn dig tilbage, kom. Nej, nej, jeg sagde ikke. Jo, kom så. Kom. Nej, nej, kom. Du kan godt. Sådan. Jamen, når du er nervøs, så kan hun mærke det. Så så får du se, det er godt. Det er en, der farmer. Og hun gør den her vej. Ja. Ja, jeg fik det. Så deler de sig lige. Det er godt, det der. Så lader vi bare at kravle lidt rundt, det må jeg sgu gøre. Så er jeg lige frygt i jorden. Bare blive ude på katten. Det er vores helt egen cowboy, eller? Det er helt sikkert. Første gang en ride, drenghold. Hey, hey! Hey, I skal den her vej! I skal røg!